Hej, jeg hedder Charlotte Toft. Jeg er uddannet dyreadfærdsspecialist og hestemassør og vil kunne tilbyde en masse kurser for jer, og jeg kan også lave nogle individuelle træningsting. Og nu skal vi være ekstra gode ved hinanden her i juletiden, også over for vores dyr. Og det er hjerternes fest, så jeg synes, det kunne være en rigtig god idé at give jeres dyr en god julegave. Og for heste kunne det blandt andet være en hestemassage, som giver velvære og smidighed hos jeres heste. Og hvis I har problemer med hestetrænertræning, kunne det også være en løsning. Og jeg er også ude og undervise i klassisk ridning. Jeg laver også individuel træning og adfærdsbehandling. Nu her nærmer vi os jo så også nytåret, og der er måske nogle af jeres hunde, der ikke kan lide fyrværkeri, og de kan heller ikke måske lide torden. Og det er også noget, jeg kan gå ind og hjælpe jer med. Og det vil være under private forhold, hvor vi laver en adfærdsbehandling på det. Og jeg kan gå ind og også støtte op med noget blomstermedicin eller noget homøopati til jeres hunde. For uden at vi laver et helt specifikt program til jer og jeres hund, så I alle sammen kan have det godt her til jul og nytår. Jeg vil også have mulighed for, eller på min hjemmeside, som hedder dyrespecialisten.dk, vil I også kunne se en masse andre kurser, jeg har. Og jeg kører forskellige lydighedskurser og agility for hunde. Og det kunne også være en god gaveidé for eksempel. Både til jeres egen hunde, eller hvis I kender nogen med hund eller hest, så vil det jo også være en mulighed at give gavekort til dem. Og jeg vil tilbyde jer, fordi jeg er i gavehumør, og det snart er jul, så vil jeg tilbyde jer, at I kan få kurserne og alle mine ydelser i det hele taget med 25% rabat til og med den 31. december i år. Jeg har også 10 gode råd, jeg gerne vil give jer. Det omhandler så hunde denne her gang i mit nyhedsbrev. Det vil være sådan, at I både kan tilmelde jer nyhedsbrevet på min hjemmeside, hvor I får tilsendt det på jeres mail, eller I kan gå direkte ind på hjemmesiden på dyrespecialisten.dk, hvor den her video også vil ligge der. Jeg har jo 10 gode råd, jeg gerne vil give jer til jeres hunde. Og blandt andet er det jo sådan, det kan jo også være, at der er en af jer, der skal have en hvalp i julegave. Og der er det rigtig vigtigt, at I ikke lader hvalpen ligge alene de første nætter, sådan så de ligger tæt på jer ved sengen i en kurv. Fordi altså får de stor separationsangst, så det kunne være en rigtig god idé, at I ved de her ting på forhånd. Og det vil også være sådan, at der er nogle vigtige regler, man skal overholde med hensyn til renlighed. Og det vil sige, at man sørger for, at hunden kommer udenfor og tisser og forretter sin nødtørft, når den har spist og drukket, sovet eller leget, og man skal give sig god tid. Det, der er lidt svært i den her tid, det er, at det bliver hurtigt mørkt, og mange hvalpe er mørkerede, så man skal virkelig give sig rigtig meget god tid og gå med dem ud. Jeg kender en masse, der har problemer med, at deres hvalpe så tisser i det øjeblik, de kommer hjem efter, man er ude og gå tur med dem. Og det er, fordi man ikke har givet dem tid nok. Og det er sådan, at når man er ude på et offentligt sted, et neutralt sted for hunden, så vil den ikke kunne lide at tisse, fordi den kan faktisk dufte en masse ting for andre hunde. Og derfor er det rigtig vigtigt, at man netop også går hjem, og så er man, hvis man bor i lejlighed, er det lidt sværere, men man har måske et grønt areal lige i nærheden, og så giver man den rigtig meget tid. Så ellers ud i haven, hvis I har en have, så går man ud med den der, og så vent med at rose hunden, til den er færdig. Fordi tit ofte, så bliver man så begejstret, når den så endelig gør det, og så begynder man at rose hunden, og så stopper den med at tisse af ren begejstring, og så tisser den færdig, når den kommer ind. Så giv jer god tid, vær sammen med hunden, giv den tryghed ved at være udenfor, også i mørket. Det er i hvert fald et rigtig godt råd at give jer her i den her mørke vintertid. Et andet råd, jeg vil give jer, det er, at I har måske nogle dyre sko eller støvler stående ude i entréen, og I får den her hvalp hjem. Og der er det altså rigtig vigtigt, at I gemmer jeres meget dyre sko væk, for der er ikke noget mere tryg for en hvalp at tygge i jeres lædersko. Blandt andet så tykker de jo i læder i naturen, kan man sige, i form af, at de nedlægger byttedyr. Og der er ikke nogen, der er interesseret i at få ødelagt deres meget dyre 1.500 kroner støvler. Så sæt dem ind i et skab. Lad være med at skille hvalp ud. Den ved ikke, den har gjort noget galt. Den føler bare tryghed ved at tygge i det, fordi når en hvalp tykker i læder, så bliver det vådt, og så dufter det endnu mere i jer. Så det er ren tryghedsfølelse. Så der er man altså nødt til at forebygge og putte tingene ind i skabe, det som den ikke må tygge i. Men hvad der også er vigtigt, det er, at I sørger for, at den får noget at tygge i. Fordi de har meget brug for at bruge deres tænder. De lærer en masse, de får en masse lærdom af at tygge i ting.
Så de skal have noget, der er deres eget. Det kan være en sutteklud, det kan være en nat t-shirt, som I har ligget med, som dufter af jer. Og lad dem endelig få den som en slags sutteklud, for det giver dem altså tryghed. Så der er ikke noget med, der er mange gamle skrøner med, at det er fordi hunden er uartig og vil provokere jer med at æde jeres ting. Og det passer altså ikke. Det er simpelthen tryghed. Det giver dem tryghed, at de tykker i det. Og giver dem også lærdom, som sagt. Så altså væk med de der dyre støvler, i stedet for at sige, at hunden skal til slagter. Det fjerde råd, jeg vil give jer, det er, når I er ude at gå med jeres hund, er det ret vigtigt, at I har godbidder med. Både når I skal lave indkald med jeres hunde, for når hundene kommer ud og er frie af det slaraffenland. De vil gerne møde andre hunde, de vil gerne dufte rundt omkring, de glemmer lidt tid og sted. De ved, I er i nærheden, men de vil også gerne undersøge en masse ting. Så for at I ligesom skal kunne motivere dem til at komme tilbage til jer, er det rigtig vigtigt, at I har godbidder med. Og det skal I faktisk altid have. Så have rigtig gode, lækre, små godbidder med på jeres ture, altid. En anden ting, der er rigtig godt ved at have godbidder med, det er nu, hvis jeres hund tilbyder en eller anden adfærd, I synes, der kunne være sjov, så er det jo rigtig vigtigt, at I kan give en godbid for det. Så er det så ærgerligt, hvis man ikke har taget det med, fordi så kan man altså ikke positivt forstærke nok. Og det gør man altså i starten, især i form af godbidder. Rosen er selvfølgelig også rigtig vigtig, og den går ind og erstatter på senere tid. Men når hunden skal lære nogle nye ting, så er det vigtigt, at man bruger godbidder som indlæringsmetode. For det er det, der motiverer hunden allermest i starten. Og apropos det med godbidderne og indkald, så er det jo også sådan, at selvom I kalder på jeres hund, så vil I ofte opleve, at hunden ikke kommer med det samme. I må aldrig nogensinde skælde hunden ud, når den så kommer hen til jer. Fordi i det øjeblik, den kommer til jer, så er det jo det, man kalder den ønskede adfærd. Og så skal den positivt forstærkes for det. Så der må man lige være god nok til at tælle til 100 ind i sig selv, og ikke blive sur og gal på hunden. Fordi det gør bare, at hunden ikke har lyst til at komme næste gang. Så vær rigtig glad og begejstret, når den kommer. Også selvom der er gået 1-2 minutter, eller 5 minutter for den sags skyld. Det er fuldstændig ligegyldigt, i det hunden vælger at gøre det, I gerne vil have dem til, så I er nødt til at rose. Det er en rigtig vigtig ting. Og masser af godbidder, masser af ros, bare overdriv det, vær rigtig glade, og sådan, ej hvor er du dygtig, og dygtig hund, og dygtig pige, og hvad man nu ellers skal sige, med en lys lyd, fordi det virker rigtig godt på jeres hund. Så det er ikke kun godbidden, I skal altså kombinere det med jeres kropssprog og jeres lyd. Rigtig vigtig ting. En anden ting, som folk snakker meget om, det er jo, at hundene hopper op. Og der er også mange forskellige, der måske har den opfattelse af, at hunden er uartig, eller ved overfald en. Der er mange forskellige forklaringer på det, men i virkeligheden så drejer det sig om, at jeres hunde er rigtig venlige. De vil smadre gerne op og hisse på jer. De vil gerne op og kysse jer i mundvigene, sådan som hundene gør over for hinanden, når de hilser på hinanden. Så for at gøre det på en god måde, lærer jeres hunde ikke at hoppe op, fordi det ikke er så hensigtsmæssigt i menneskeverdenen. Så er det vigtigt, at I lærer stille og roligt at skubbe jeres hund ned, og så når hunden har alle 4 ben solidt plantet i jorden, så giver I godbidder. Det har en meget stor effekt, at I gør det på den måde. Men I skal være sikre på, at I gør det konsekvent hver gang. Det vil sige, at hver gang hunden er nede, så skal I rose og give godbid. Hvis I for eksempel kommer til at ignorere en af de gange, hvor hunden har hoppet ned af sig selv, eller I har skubbet den ned, jamen så vil I faktisk give den en negativ forstærkning på det, der igen er den ønskede adfærd, netop at hunden er nede på jorden. En anden god idé, hvis man gerne vil hisse på sin hund på hundemanér, så sætter man sig ned på hook, så man er meget mere face to face. Og det er det, hundene gerne vil. De vil nemlig gerne bare vise venlighed, så I må ikke være aggressiv eller overdreven og råbe og skrige af jeres hunde, når de hopper op, for det er kun en venlighedsting fra jeres hunde side. 7. råd, jeg godt kunne tænke mig at give jer, er, at man skal passe rigtig meget på at lave for meget pinde-boldekasteri og trækketovsleje og ligge og kæmpe rundt på gulvet sammen med sin hund. Jeg ved ikke, om nogen af jer kender det der med, at så gør man det for meget, og lige bliver det overdreven, og hunden bliver mere og mere aggressiv. Og det, der sker, det er, at man tænder for hundens byttedyrsdrift. Og det er ikke så hensigtsmæssigt. Så det vil være meget bedre, hvis I nu gemte ting for hunden. De har jo 220 millioner lugtesanseceller, så de er rigtig gode til at bruge deres snuder, og det gælder stort set alle racer. Og de får meget mere ud af at gå ud og søge selvstændigt, end at I laver de der ting med jeres hunde. Så helst ikke for meget boldepindkasteri osv. 8. råd, jeg har til jer, det er, træn jeres hunde hver dag, og hvis I skulle glemme en gang imellem, det kan ske for selv den bedste,
så skal I ikke dunke jer selv oven i hovedet med det. Så må I bare sige, at det her det var en off day, og så er det sådan. Men ellers så prøv at se, om I kan få trænet jeres hund hver dag. Og det er ikke mængden, det er ikke kvantiteten, det er kvaliteten. Det vil sige, at I for eksempel kun træner 2 minutter ad gangen, hvis det er det, I har tid til. Det vigtige er bare, at I slutter med succes, hvor hunden er glad, og I er glade. Og det vil sige, at jeg har været inde og kunne positivt forstærke, enten i form af en godbid eller ros, for noget af det, som I ønsker, hunden skal gøre. Så kan det jo være rigtig godt at dele det op, sådan som man for eksempel træner mange gange i løbet af dagen, men så bare 2 minutter ad gangen, i stedet for at man siger, at nu træner man en hel halv time på én gang. Og en anden ting, der er vigtigt, er, når I er ude og gå med jeres hund, så træn dem også lidt der, for det er jo derude, det skal fungere. Og så kan man også gøre det meget kort. Og så det er meget, meget vigtigt, at man gør det, frem for at man træner i lang tid, og så ender det med, at alle er trætte, og man har egentlig ikke rigtig kunne nå det. Så det er bedre at sige til sig selv en dag, hvor man ikke har så meget tid. Jeg tager 2 minutter i dag, er langt mere værdifuldt, end man slet ikke får trænet. Så det er bare et rigtig godt råd at give jer. Et andet råd, jeg smadret gerne vil give jer, det er at sørg for altid og også at fokusere på de positive ting, hunden gør. Det kunne jo være, at I gerne vil lære jeres hunde forskellige ting, og det vi jo meget ofte også gerne vil have vores hunde til, det er jo sit og dæk og en pladsøvelse for eksempel. Men for også at variere det, så kan man jo også lave rulle og kravle. Men nogle gange skal man bare se på, hvad hunden selv tilbyder, og så kan man derigennem rose og give godbid. Så det er ikke altid, man behøver at bede hunden om en sit eller en dæk, men det kan være, at hunden gør det af sig selv. Så grib det der. Sørg altid for at have nogle godbider i nærheden af jer, og altid sørge for at rose i det øjeblik, hunden gør det, I ønsker, og så kan godbiden godt komme lidt efter. Men en masse positiv træning er det, der har stor effekt på, at I får nogle sunde, glade hunde, og dermed selvfølgelig også, at I bliver rigtig glade. Det at samarbejde mellem hund og ejer er jo rigtig, rigtig vigtigt. Og det er det, at der gør, at man har en god hverdag sammen med sine dyr. Og det sidste råd, jeg godt kunne tænke mig at give jer her inden den her glade juletid, er, at I skal huske på, at jeres hunde har rigtig meget energi, og det gælder også de små racer. Så ved at de så ikke lever i naturen mere, skal bruge energi på at nedlægge byttedyr og forsvare deres bytte og parre sig og holde varmen i kulden, så er det nemlig vigtigt, at I finder nogle rigtig gode ting, jeres hunde kan lave i dagligdagen. Og også de her selvstændige øvelser, som de blandt andet kan lave, når I ikke er hjemme. Og det kunne blandt andet være, at man kaster lidt mad ud til dem på stuegulvet, og så kan de gå og søge det selv. Eller man har forskellige legetøj, hvor man kan putte godbidder ind i, som de så også kan bruge tid på. Fordi ellers så bruger de ikke nok energi på en dag, hvilket jo så også kan give dem uønsket adfærd. Så find på nogle sjove ting, og det er sådan set kun fantasien, der sætter grænser for, hvad man kan finde på. Og det var de 10 råd, jeg havde lyst til at give jer denne gang her inden jul, og jeg håber virkelig, I kan bruge det til noget. Hvis I har yderligere spørgsmål eller har brug for hjælp, er I selvfølgelig hjertelig velkommen til at kontakte mig, enten via mail eller via mit telefonnummer. Og de oplysninger finder I på min hjemmeside, dyrespecialisten.dk. Og her til sidst vil jeg gerne have lov at ønske jer rigtig held og lykke med jeres hjemmetræning. Og hvis du skulle have rigtig meget lyst til at gøre noget ekstra ud af det, så vil jeg gerne give jer et rigtig godt juletilbud. Og det eneste du bare skal gøre for at få det her juletilbud, det er at gå ind på min hjemmeside, dyrespecialisten.dk, hvor at du så kan få 25% rabat inden den 31. december. Og det gælder fra nu af. Glædelig jul og godt nytår!